Vi skal have bælter til vores fine uniformer. Vi skal jo have sabler. Så skal vi jo have en sabelholder, så jeg lige en gang. Pas på fingrene, Marker. Ja. Nu skal vi jo ikke skære skævt. Sådan. Så. Skal de så have læderfarven, eller skal de have noget? De skal have noget hvidt sværte, så... Så jeg kan prøve at vise, hvordan det skal være. Fordi så har vi lavet sådan nogle fine bælter her. Sådan. Så skal vi bare se. Så er der sådan en fidus her. Så skal jeg den her skede. En sabelskede. Sabelskede. Den skal vi have i. Der, sådan. Så har vi sådan en fin sabel her. Så har vi udstyret. Så er du klar. Ja.